Hej igen. Ja, jeg er ude og gå lidt her, og det småregner. Ja, klokken den er... Ja, det ved jeg ikke helt præcis, men den er vel over 2:30 om natten. På søndag den 15. september 2013, for at være helt lidt mere præcis. Jeg kan finde på at gå sådan noget om natten, fordi jeg ikke kan sove. Ren og skær. Nå ja, jeg har blevet paranoid. Tror der er nogen, der følger efter mig. Men jeg kan ikke se det. Og så ser jeg og hører ting og væsener, som slet ikke er der. Det er lidt for uroligende. Jeg ved ikke helt præcis, hvordan jeg skal gå. Crap. Men jeg er jo også lidt overtroisk og tror på mystiske og overnaturlige væsener. Det er måske derfor. Okay, det kan godt være, det er bare mig, men jeg kan høre nogen, der går bagved mig. Min gåtur har indtil videre ført bare ned på havnen i Horsens, så det er vel okay, går jeg ud fra. Og det er ikke så tit, jeg går hernede om natten. Lidt creepy, men det var det, jeg lige vil sige i dag. Eller i nat. Ja, whatever. Sov godt.